hiver dem alle ud. Det er alle vores videomarked. Så skal vi trække i, baby. Hvem sammen og velkommen til den her video. I dag der har vi vores lille søster med, og hun hedder Mila, og hun hedder Stephanie. Og jeg hedder Vanessa, og jeg hedder Lia. Vi tænkte, at vi gerne vil lave en video med Mila. Ja. Så nu starter vi. Og vi skal bare have det med at tage ud. Og jeg har den her pose, hun har den her mappe, hun har den her mappe, og hun har den der mappe. Og nu starter vi. Vi skal lige pille alle de her ud, Stephanie. Pil dem ud. Pil dem ud, baby. Vi må rette nu. I kan rette den, kan godt sige det lidt. Sådan lige. Hvor er de vilde, de her. Ja, de ruller alle sammen. Ja. Du må gerne lige hurtigt. Mila, må jeg hjælpe dig? Ja, må du. Nej, men du skal bare tage dem op. Så. Okay, der er godt nok mange i forhold til, hvor mange her. Det er, hvor mange der er i Mila. Det er, hvor mange der er. Ej, nu går jeg bare ind på pakken. Og nu har vi hiver dem alle ud. Det er alle vores videomarked. Så skal vi trække i, baby. Hvem starter med at trække i? Okay, Mila starter, så vi sætter os alle sammen ned. Baby, det var den her. Okay, træk du denne her. Kan du fortælle lidt om den? Hvad er det? En solcreme. Så kan man have sig. Ja, man kan smøre på sig. Så man ikke bliver solbrændt, ikke? Og baby, så er det din tur. Tog du skyr? Altså, tandpastaen, de er jo ret ren for tænderne. Ikke? Så. Ja. Jo. Kom nu, det er en god smag. Se, der er faktisk to til. Der er denne her. Baby har den. Nu har vi tænkt os at fylde dem op. Og 3, 2, let's go. Hvor mange har vi? Hvor mange har vi? Og bare så I ved det, vi har 2 mapper fyldte, og vi har en, der er ved at blive fyldt, og vi har kun 3 mapper. Ja. Godt husk, vi fik den her pizza. Ja, det var den pizza, vi fik. Den var bare med. Har du også fået pizza? Ja. Smagte det godt? Så kan vi have den fuld. Jeg skal gå på. Jeg kan den har jeg. Og Maria, det er fordi, du har... Der mangler... Og denne her. Og risen. Nej, dem har vi ikke. Jo. Nej. Dem har alle sammen taget. Så lægger vi bare alle de her her. Nej, no. Der er en ris der. Nå, jo. Ja. Gå. Mila, du må... Nu kan jeg læse en bog for jer.